sammen og velkommen til den her video. Måske kommer min lillebror til at være lidt med, men jeg ved ikke. Men jeg skal i hvert fald med en kæphest. Måske en tur, måske bare ride lidt rundt. Jeg tænker ikke lige, det bliver skræmt. Det bliver bare lige lidt travlt. Op på bladet og springe på hesten og hoppen. Men jeg vil lige vise her af hesten. Og så har jeg sådan nogle bær. Sådan nogle her. De her hvide bær, som jeg bruger til mig. Og så nogle sliksten. Og så sådan noget blandet noget med lidt græs, lidt, ja, der er der bare lidt forskelligt. Men hvis I følger med, så går vi lige ud og henter en kæphest. Der er hende Ella, som har hørt min gang. Det var lige min lillebror, hvis I kunne høre ham. Han sagde lige Ella. Og så trækker vi lige hende. Ella. Ud. Ella. Hun bevæger lidt hurtigt, når hun går. Men det gør mange heste. Det gør hende her. Men så får hun lige lov til at stå lidt og spise sit. Så kan vi lige. Det er mit trækketog. Jeg har et lille af at prøve det. Det er faktisk bare et timetog. Men jeg har ikke noget trækketog. Og det her, det ligner et trækketog. Men nu skal hun ud. Og så skal vi strile Ella. Og det er et julestævn, jeg skal til. Vi skal både ride en tur, og så skal vi slippe lidt rundt på banen. Det er det, vi skal. Jeg tænker ikke, vi skal. Men det er det, vi skal. Jeg går lidt meget rundt, men det er fordi, jeg har min nissehue her. Jeg sætter spænder i hende, og så tænker jeg også lige, at jeg vil børste hende lidt. Fordi hun skal jo være fin til det her julestævne. Det her er min stil. Det er faktisk bare helt normalt børster, jeg bruger. Men det er også meget gode, fordi jeg har ikke nogen sådan ægte striger. Så ja. Ja, undskyld, der lige er nogen, der siger, det var min lillebror, hvis I kan høre det. Men ja, måske kommer der lige et lille klip af ham, hvor I lige kan se ham. Bare lige et øjeblik. Men her er der i hvert fald. Hun står. Hvis I har set min sidste blog, eller jeg tror det er min sidste blog, så kan I nemlig se hende her. Så hvis I nu ikke har set den, så kan I se det lige heroppe. Ja, så kan I nemlig lige først gå ind og se det. Bagefter når I har set, så kan I gå ind og se det. Men hun er faktisk ret fin, fordi bare det her mudder, det er vigtigt, for det er ikke. Men hun jo, lidt her på øret her, kan jeg se. Og det er vigtigt, fordi heste kan ikke lide at have mudder på at være beskidte, nemlig. Godt, men nej, der er ikke sådan meget mudder, men så kan vi lige give hende hendes snus. I vil gerne lige se spændende. Der er sommerfugle spænd her, og sådan en blomst her. Og det holder bare den på her. Det er en helt normal. Fin, dejlig børste til hest. Ja. Det er vigtigt, hun skal drikke. Hende her, hun kan slet ikke lide at være beskidt. Jeg skal huske at få ret alt ud. Så kan vi lige gå ned og finde sådan en god natur. Hvor er den? Det er ikke den. Nej. Det er den her. Det er min mudderbørste. Den er god til at få mud væk med sig. Hvis vi lige sådan. Ja. Og så også inde i ørerne. Men ja, jeg har lige fået hikke. Okay. Så er alt muligt væk, siger kassen. Godt. Og så giver vi hende den her nissehue på. Undskyld, hvis I kan høre den der ambulance, eller hvad det er. Er det en... Undskyld, hvis I kan høre nogen, der siger bare bu. At der er nogen, der skal... Det er bare fordi min lillebror. Måske kan vi lige filme
Må du gerne finde mig igen. Ja, det var lige min lillebror, så der. Måske det. Han er lige ved at lave noget vand. Jeg ved ikke lige, men han er ved at lave noget flot. Noget vand til. Og kigger ud for stelgarden. Nej. En på rigebanen. Undskyld, jeg sagde forkert. Det her er julestævner, jeg har til. Min lillebror går også lige ud på rigsdagen og spiller lidt fodbold. Så måske kan jeg også lige se mig nogle små stykker af den her. Men så riger vi bare lidt. Og så lige om lidt går hun i traps. Kom. Undskyld, jeg lige vandet. Det må man faktisk ikke. Den her tudelut, den blev en vold. Jeg kan alligevel godt have den på hende. Det er bare en næsehue. Den skal nok blive taget igen. Men fordi jeg ryger på vådt græs, så bliver den altså våd. Hvis I kender det. Så altid, når hesten lige har travlt, så er det altså ret hårdt. Så går hesten nogle gange så langsomt. Men når den har børn at gøre, så skal vi huske at bruge. Og gør den færdig, og så er den lige om lidt færdig. Så kan jeg lige se at trække den derud, men så er den altså færdig. Fordi jeg siger, at min mor den bliver alt for lang og bla bla. Jeg svarer den til den her. Der er noget skidt. Og tænk, vi skal bare lige strile hende lidt. Undskyld, der lige kom en bold i vejen. Det var bare lige min lillebror, der lige sparkede den. Undskyld. Godt. Så er hun strilet. Men det er lige, at jeg trækker hende ud. Og så er der ikke lige mere at vise. Det gør det bare lige hurtigt. Man kan godt gøre det uden trækketog. Men man skal fra. Men det her er bare en kæphest. Så det er jo lidt, hvad man til. Pikskotten. Og det her er hendes yndlingsstik. Der vil hun altid stå. Godt. Men så går vi lige herover igen, hvor vi har startet videoen. Så skal vi selvfølgelig også slutte. Så håber det var en god video. Og det her var sådan min første video, hvor jeg sådan har lavet noget sådan ægte godt. Fordi de andre, det har jo bare sådan været, hvor jeg ser i min seng og fortæller. Men det her var en, hvor jeg løb rundt. Jeg fik det på armt. Og hvor man også lige så min lillebror lidt. Og så vil jeg bare sige farvel. Og jeg håber, I vil abonnere, tryk på klokken og subscribe. Og ja, så kan I gå hen og se de andre videoer, hvis I ikke har gjort det. Så